Det skjedde i de dager, at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivning ble holdt, mens Quirinius var landsholder i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea, opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som ventet børn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den første fødte, svøpte ham, og la ham i en krybbe, for det var ikke plass til dem i herberget. Fårene sine. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. Men de ble meget forferdet. Engelen sa til dem, frykt ikke. Jeg kommer til dere med bud om en stor glede. En glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren, og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og som ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som har Guds velbehag. Velkommen alle sammen. Det var vel også dejligt, at I er kommet her ind i vores krybbe. Kan I kende os? Kan I kende os? Vi er nogle af dem, som man nemlig altid hører om til jul. Kan I godt se, hvem det er? Hvad? I må gerne sige det. Jeg vil så gerne høre det. Vi er julemænd. Nisser? Ej, ej, det er vi ikke. Vi er hyrder. Og vi er nogle af de hyrder, som var med ude på marken den nat, Jesus han blev født for mange, mange år siden. Det er så utrolig lang tid siden, og det er også derfor, vi ser lidt gamle ud. Jeg var engang, jeg kun var 15 år, og ved I hvad, jeg var hyrde. Og ja, det er længe siden. Ved I hvad en hyrde er? Hvad laver en hyrde? I passer fårene. Ja, det er sådan en, der holder styr på alle fårene. Ja,
Og sådan en var jeg. Det var min far og farfar også, fordi sådan var det bare. Det, far, det var, det blev man også. Og så passer man på de her får, og det var faktisk rigtig rart, fordi så var, så var jeg med de voksne, dengang jeg var ved at lære at blive hyrde. Og det var spændende faktisk. Det var spændende at lære at holde styr på alle de der dyr, alle fårene. Men det værste, det var bare, når der kom nogle rovdyr. Kender I nogle rovdyr? Ja. Jeg gusler helt ved tanken, fordi nogle af de rovdyr, der kunne komme ud på marken dengang, det var ulve. Og dem skulle man bare sørge for, at de ikke kom tæt på fårene, for det var farligt for fårene. Så vi skulle rigtig passe på dem. Og så var det sådan, at om natten, der troede ulvene, at der opdagede vi dem ikke. Så de kom tit om natten. Så derfor var det meget vigtigt, at vi passede ekstra godt på fårene om natten. Og så for at kunne hjælpe hinanden, det var lidt strengt, at vi skulle være vågen hele natten, så samledes vi alle, vi var jo flere hyrder, nu er vi kun to tilbage, men dengang der var vi mange, der var vi rigtig mange, og så hjalp vi hinanden. Så om aftenen, så samledes vi en stor flok med alle fårene, og så lavede vi et bål, og så lavede vi aftensmad, og så sad vi og snakkede og hyggede os ude ved bålet, og fortalte hinanden en hel masse ting. Den her nat, der var vi samlet, og der var simpelthen så mange, der havde noget at fortælle, for de havde alle sammen mødt en masse mennesker. Det var noget med kejseren, han havde bestemt, at nu skulle tælles. Alle folk, de skulle tælles, han ville vide, hvor mange der var. Og så har han sagt, nu må I komme herhen, så jeg kan få jer talt. Og de rejste, og alle hyrderne rundt omkring, de havde hørt en hel masse om, at der kom en masse mennesker. Så de holdt øje, og min far, han var lidt spændt på, om der kom nogen fra hans egen familie. Det gjorde der nu ikke, men jeg var nu lidt ligeglad. For efterhånden så var det ved at være sent, og det var mørkt, og det var koldt, så jeg var glad for, at jeg havde min gode kappe. Den havde jeg også dengang. Nu har jeg godt fået en ny her siden, fordi de kan jo ikke holde så længe, vel. Men sådan en god kappe, den er rar at have, når man skal sove ude på sletten der om natten, ude på marken. Så der, jeg lagde mig til at sove, og så var det sådan, at som regel, så fik jeg lov til at sove, men efterhånden, som jeg blev ældre, så havde jeg faktisk også fået lov til at være vågen om natten. Og det var fordi, vi skulle skiftes til at være vågen. Og når man så er vågen, hvorfor tror jeg, man er vågen? Hvorfor skal man holde sig vågen om natten ude ved fårene? Ja, lige præcis. Og så skiftes vi til at være vågen. Og så var der den her nat, der var jeg altså faldet i søvn, for det var ikke min tur til at holde vagt endnu. Og jeg lå lige der og var faldet i søvn, og efter alt det snak, og de havde snakket om alle de mennesker, og jeg ved ikke hvad. Og så vågnede jeg med et sæt, og så kom jeg til at se, jeg kunne jo godt kende de der stjerner. Jeg havde faktisk tit kigget op på stjernerne, når jeg lå derude på marken og skulle til at sove. Men den her nat, der var der en stjerne, der var helt vildt stor. Og det var, jamen, den lignede selvfølgelig den der, men den var bare endnu større. Det var helt vildt, der aldrig. Jeg har siden fået at vide, at det var ikke bare mig, der syntes, den var mærkelig, den stjerne. Det var faktisk en helt speciel stjerne, også dem, der havde forstand på det. Der var så nogle folk, der havde meget, meget forstand på det der med stjerner, ikke også? De sagde også den helt speciel. Aldrig nogensinde været så stor en stjerne før. Og ved I, hvad der aldrig været der siden? Har I nogensinde set den kæmpe store stjerne? Nej, det er lidt mærkeligt. Men den her nat var den der. Og dengang jeg så den, så tænkte jeg, at det var underligt. Nå, men de andre var ligeglade. De sov bare videre. Indtil lige pludselig. Pludselig vågnede de bare alle sammen. Og det var ikke mig, der havde vækket dem. Ved I, hvad der skete? Det var midt om natten. Det var bulragende mørkt. Og lige pludselig så var det bare, ligesom om, pling, solen den blev tændt. Og det var lyst. Og endnu mere lyst, end det nogensinde er en sommerdag. Og nogle af hyrderne, de vågnede, de blev helt vildt bange. Det brænder! Og det gjorde de jo ikke. Der var jo ikke mere end det der bål, det der lille bål, vi hele tiden havde haft, vel? Så det var ikke noget ild, men det var bare så lyst. Det var helt vildt lyst. Og ud af det her kæmpe store lys, der kom der en lysende mand. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Sådan en lysende mand.
Det var virkelig som en mand. Og så siger han, I skal ikke være bange. Puh, ja, det kunne han da sagtens sige, ikke? Jeg skulle ikke være bange, men det var alligevel rart nok at høre ham sige det. Jeg skulle ikke være bange. Ja, han sagde. Han fortalte noget, der var lidt mærkeligt. Han fortalte, jeg kommer bare for at fortælle jer noget rigtig godt. Jeg kommer for at fortælle jer, at der er født et lille barn. Og han skal være frelser for alle folk. Okay. Og I skal tage ind og se ham. Og når I finder ham, så kan I se det som et tegn, at han ligger inde i en stald i en krybbe. Men den her nat, der sagde ham, den lysende mand, han sagde, at der var en baby, der var blevet født inde i en stald. Og det var ikke engang bare en almindelig, det var ovenikøbet en konge, der var blevet født inde i en stald. Og det var altså Jesus. Ja, det var det nemlig. Det var det nemlig. Og det var Kristus Herren, og det havde han faktisk også sagt. Det var først bagefter, jeg fandt ud af, at det var en engel. Det var fordi, først der var der ham her, der kom og sagde, frygt ikke, og det var også rart. Så kom der lige pludselig helt vildt mange. Helt vildt mange lysende engle. Og det var nemlig engle. Det vidste jeg ikke på det tidspunkt. Jeg har aldrig set sådan nogen før. Men ved at de sang. Og de sang bare så smukt. I sangen. Hørte den sang her, dengang I kom ind? Så jeg kunne være god til at synge. Kan I synge en sang? Vi vil synge. Nat, der gik vi simpelthen fra forerne alle sammen. Det var lidt vildt. Jeg ved ikke, hvad vi tænkte på. Det var så specielt, den nat, altså. Men vi gik. Og jeg forstår måske ikke helt, hvordan vi egentlig fandt den. Jo, jeg forstår det godt nu, når jeg tænker tilbage på det. For det var ligesom om, at den der store stjerne, jeg fortalte om før, den bare hængte lige over stallen. Jeg opdagede det i virkeligheden første gang, vi stod der og skulle lige til at banke på. Måske derfor, jeg kalder det ledestjerne, den der store stjerne. Den var altså lidt speciel. Men dengang vi kom ind til banke, det virker lidt underligt, man banker på ind til en stald. Er der nogen af jer, der er fra landet? Plejer I at banke på, når I går ind i stallen? Nej. Jo, vi var. Ja. Det var ligesom om, at vi synes det skulle vi, fordi nu var der jo måske en frelser derinde. Det var lidt specielt. Så kom vi derind. Og vi fik lov til, at der kom en mand og sagde, velkommen, vi måtte gerne komme ind og se det lille barn. Og rigtig nok, der var jo både dyr og måske lugt. Det var lidt ligesom her faktisk. Måske lugtede der nok lidt mere, end der gør her. Kender I lugten ind i en stald? Det er ikke helt ligesom her, vel? Det er lidt anderledes. Men det var meget anderledes den nat. Det var det altså. Og hvad så? Var der en helt ung pige? Hun hed forresten Maria. Og hun sad derhen. Og så havde de, der hvor dyrene de plejer at spise, der havde de taget det der mad væk, og så havde de puttet noget frisk halm ned, og så havde de taget nogle klude, og så lå der simpelthen en lille baby ned i det der mad, der hvor dyrene plejer at spise, inde i en bås, hvor de havde taget nogle af dyrene væk. Det var bare specielt, det kan jeg godt sige. Så var det en af de ældste hyrder, det var en af de ældste hyrder, han fortalte, at de havde set engle. Hver han kom, hvordan tror jeg, at Maria hun sagde, så ud dengang. Maria, det var hende der, den unge pige, der havde født barnet. Hun fik at vide, at vi havde set engle ude på marken. Har I også set engle, sagde hun. Ved I hvad, det har jeg også. Det var dengang, jeg fik at vide, at jeg skulle føde det her barn. Det var faktisk også en engel, der kom og fortalte mig det. Og ved I hvad, noget af det, vi snakker mest om, det var, hvordan det var, vi fandt ind til Jesus barnet den nat. Hvordan var det nu, vi fandt der ind? Kan I huske det? Hvad var det, der gjorde, at vi fandt Jesus barnet? Stjernen. Det var nemlig stjernen. Det er nemlig rigtigt, hvad du siger. Men jeg sagde jo lige, at den stjerne, den er væk nu. Nej.
Er det ikke? Hvad så? Det er rigtigt, ja. Den har vi endnu. Men det er jo ikke en rigtig stjerne, vel? Nej, men det er en, vi har hængt op for, at vi rigtig skal huske på den stjerne. Og i virkeligheden, så har vi faktisk en rigtig stjerne. Stadigvæk en rigtig ledestjerne, som kan hjælpe os med at finde Jesus stadigvæk. Det var ikke bare den nat. Det synes jeg bare, det er det bedste. Ved I, hvor vi kan finde den ledestjerne henne? Nej. Det kan vi, når vi læser i Bibelen. Der kan vi nemlig læse meget mere om Jesus. Også selvom det ikke er jul. Det synes jeg bare er det allerbedste af det. Og til sidst skal vi en tur indenfor i Herning Kirke. Her var Lise P. og hendes band på besøg med juleoptakt og sang og fortalte om alle tiders historie. At min far han var en rigtig god digter og god til at skrive sange, og også en rigtig, rigtig god fortæller. Så vi fik ham til at skrive nogle tekster om den her fantastiske historie. Vi vidste, at han kunne gøre det på en måde, så det fangede børn. Og så skrev vi musik til, også i bandet. Du ved jo nok, hvorfor vi fejrer jul. Det er for at huske, at Jesus blev født. Jesus var ikke nogen almindelig dreng. Han var nemlig Guds søn, så når man mødte ham, mødte man faktisk Gud. Det er jo også en historie, som vi alle sammen har haft med os, helt fra da vi selv var børn. Og derfor så er det også spændende at få lov at fortælle den for børn, og hvordan at prøve at sætte os i deres sted. Hvordan kan vi få dem til at opleve den og tage den ind, som vi selv har gjort og som vi selv gør. Maria havde en kæreste, som hun skulle giftes med. Han hed Josef og var tømrer. Josef blev meget ked af det, da han opdagede, at Maria var gravid, fordi det ikke var ham, der var far til barnet. Han fatter det ikke. Hvad er det, der sker? Han tror knap nok længere på det, som man ser. Et baby på vej, men ikke med mig, siger Josef, og har han overhovedet en kæreste mere? Musikstilen, den er meget anderledes end det, der normalt er i kirken. Men indholdet refererer rigtig godt til rammen, og det er også derfor, vi godt kan lide at spille i kirken. Så når vi fortæller juleevangeliet, så er det jo faktisk præcis den samme historie, som normalt ville blive fortalt her. Nu har vi bare sat grønt lys og farvede køer og engle. Lidt mærkeligt tøj. Og lidt, ja, jeg går faktisk sådan noget her til daglig. Ah, ikke helt. Ja. Maria orkede ikke at gå med sin store mave, så hun red på Josefs lille æsel. Vejen var lang. Maria var tung, og det lille æsel blev forfærdeligt træt. Nej. Vi kommer lige fra Nazaret, og jeg er ved at være træt. På ryggen sidder der en kone, hun vejer som en hel kanon. Der sidder hun så glad og tryg, men af min ryg. Er der overhovedet et instrument, I ikke kan spille på? Nej. I kan klare alt. Jamen altså, nogle gange så skal man bare lade som om, eller et eller andet, jeg ved ikke. Altså, jeg har øvet mig, nu står jeg her med faktisk min bue, og jeg har øvet mig rigtig, rigtig meget for at kunne stryge, ligesom sådan en rigtig arabisk strygelyd der. Så nogle gange så må man bare gå i gang med at øve, hvis man skal lære det. Lytter efter børnene, der leger ved mit hus og rus.
Jamen det gik faktisk sådan, at da vi sad og skulle fordele de her tekster imellem os, så raflede vi simpelthen og sagde, hvad for en prøver du at skrive noget til? Og så gik jeg hjem og skrev noget til nogle af dem, som det var faldet i mit lod og skrev noget til. Og så kom jeg med dem og spillede den for de andre. Og så sagde de, ah, det der det skal du lige lave lidt om, og det der det er rigtig godt. Og så har vi sådan hjulpet lidt ad hen ad vejen. Men du kan tro, at Maria og Josef var glade for, at Jesus var blevet født. Josef var gået ud i byen for at finde noget mad, og nu sad Maria alene med sit lille barn i sine arme og sang en vuggevise, så han blev helt rolig. Lille barn i min arm, du kan ligge tryg og varm. Så nu sæt, lille skat, mor er hos dig der. Lise, hvem har lavet musikken til den, hvor din far faldt i søvn? Det har jeg selv. Jeg var faktisk selv lige blevet mor, da jeg fik den tekst. Hun var 2-3 måneder gammel. Jesus blev født. Jeg håber, du synes, den var god og lidt sjov.